Er han ikke bare fantastisk, Søren? Står du og kigger dig selv i spejlet? Ved du hvad? Du ligner mig. Vi ligner hinanden. Ja. Altså, jeg kunne i røven på dig. Ja. Og det elsker jeg. Den energi, den udstråling, du har. Livsglæden. Og det har vi alle her til morgen. Er det rigtigt? Søndag morgen, jeg kom i seng klokken 3 i nat. Ja. Men som sagt, the ever ready battery, eller du er selvbatteriet, fungerer heroppe i røven på mig. Og så, så der er gang i den her til morgen. Og Ole, nu skal jeg fortælle en historie, fordi du stiller dig til rådighed for rigtig mange selskaber. Når der er nogen, der skal have samlet penge ind til nogen, der ikke har det så godt, som andre har det, så er du der altid. Der sidder en ung mand hernede i selskabet også, og ved du hvad? Han har arbejdet hele sommeren. Så har han lige haft en uges ferie. Ja. Og hvad har han lavet den uge? Han har selvfølgelig lavet nødhjælpsarbejde i Ukraine. Er det ikke utroligt? Og tillykke. Han er lige kommet hjem. Han sidder der. Det er Andreas. Er det ikke fantastisk? Andreas, jeg beundrer dig enormt meget. Og jeg fortalte dig, at i går aftes var jeg i selskab med Tanja Zapolsky, den berømte pianist nemlig fra Ukraine, bor her nu. Hun performede på scenen, imponerende smuk. Og Irene, the diva, også fra Ukraine, flot, sexet. Jeg kalder hende den unge Elisabeth Taylor. Yeah. Og ved du hvad, det du har gjort, det gør en kæmpe stor forskel. Var det svært at være derovre? Ja. Krigen kom meget tæt på, ja. Men altså, vi skal hjælpe, og det, at Rusland har angrebet det her land, det er skræmmende for os alle, ikke? Og vi bor jo her i Europa tæt på hinanden, men i hvert fald tillykke med det. Og føles det så også godt, når man gør en forskel, går derud og giver af sig selv, af hjertet, og man skaber den her positive cirkel. Ja. Så, og nogen har lidt nemmere ved det end andre, og vi skal hjælpe dem, der har det lidt sværere ved det. Er det rigtigt? Værsgo at sætte dig ned, Ole. Tak, det er så skønt. Og i går var du nemlig til en gala, og det var ikke bare en gala, fordi I skulle have det sjovt sammen. Nej, der skulle samles penge ind til nogle børn, der ikke har det ret godt. Det er rigtig gadens børn, som vi etablerede for 11 år siden i Calcutta, Indien, hvor der er over 350.000 børn, der bor på gaden. I mellemtiden gennem årene har vi bygget skoler, hospitaler, medical facilities hele vejen rundt. Vi har fået mødrene, mange af dem er gaden, ikke? Det er tragisk, de her unge, smukke kvinder er tvunget til at være prostitueret, bliver afhængig af stimulanser, men så et af de job, de elsker, er at blive syriske. Ikke? Og så pludselig føler de, at så bliver de anerkendt og gør en forskel, og deres børn bliver givet de her muligheder, vi har i Danmark, som er verdens bedste land. Jeg vil sige det, altså, jeg håber, I føler det på samme måde. Vi har verdens bedste demokrati. Vi er gode til at dele den der dejlige, store, fede lagkage. Mm. Og det er ikke altid tilfældet i USA. Så det er noget, jeg skal være stolt over. Ja. Men fortæl lige lidt mere om gadens børn, for når du kommer derned også. Ja. Det er hårdt at se på, ikke? Hvordan klarer du det? Altså jeg vil sige, en af de ting, der er imponerende, er at se egentlig livsglæden og de smukke smil, bare med den mindste forskel, man gør. De er faktisk så taknemmelige. Mm. Et godt måltid, et godt kram. Altså, så det er meget berigende. Og det, jeg boede som ung i Indonesien, hvor jeg også var omgivet af meget fattigdom, så oplevede jeg egentlig, altså det er ikke det her med, hvor meget du har, men det er de vigtigste ting. Kærlighed er nummer et i livet. Et godt måltid. Vi skal alle have et godt måltid hver, eller mange om dagen. Så det er hårdt, men det er bare som om, det skaber en fantastisk samvær. Og det er det, du tager med dig, ja. Og som giver dig mening, når du så rejser videre rundt i verden og fortæller om de her ting. Der er nogen kan blive så nedslået over at møde mennesker, der ikke har det godt, at man bliver handlingslammet. Men det har du aldrig været, Ole, i hele dit liv. Og er det... Jamen, det har du ikke. Nej, det er rigtigt. Du har fuldstændig ret. Og jeg tænker også på en anden ting. Der er nogen, der påstår, at du aldrig bliver sur. Er det rigtigt? Jamen, ved du, sandheden er, det er meget sjældent, at jeg bliver sur. Fordi ikke alene er det så meget at være taknemmelig for vores verden, og det medmenneskelige, det vi er sammen her til morgen, er en kæmpe stor fornøjelse for mig. Det er en ære, vi kan gøre det, og jeg elsker Søren. Jeg kan blive sur eller ked af det,
Når man ser blandt andet Ukraine, hvad der sker der til befolkningen, man ser de her mødre, der må rejse bort ind til Polen, hvor jeg var sidste år i Polen, hvor de kom ind der på stationen fra Ukraine, det gør en ked af det. Jeg ved så ikke, det er jo ikke det samme som at være sur. Mm. Altså sur, ej, ved du hvad, sur dig er godt, når man skal have lidt lækker brød, men jeg siger altid, start hver dag som ny begyndelse. Anerkend dig selv i spejlet. Jeg ved godt, det lyder lidt overfladisk, men bare det, om vi er kvinder eller mænd, smil sig selv i spejlet og sig, okay, i dag er der en ny dag med masser af muligheder. Det er efter en god nattesøvn, ikke? Og så når du er glad for dig selv, så kan du gå ud og give kram til kone, børn og hvem end og på arbejdspladsen. Det er din tankegang og holdning. Og så løser du ting, problematik også meget bedre. Især for, at nogle gange så, altså andre defensive, hvorfor? Det er bare at være åben, modtagelig og kærlig. Og hvis der er en, der siger, at det bliver en smuk dag, og den anden siger, ja, nu må vi jo se. Det er ikke et godt udgangspunkt. Nej, men det kan godt minde mig lidt om, dengang jeg voksede op i Jylland. Ja, det er okay. Altså, okay, nå, men goddag. Nå, ja. Men hvordan har du det så? Jamen, hvad er der i vejen med dig? Jamen, det er jo meget det her, det jantelovs, må jeg sige, fordi altså, jeg kendte den kultur, og det var sjovt og dejligt. Men så er det jo godt nok, nej, vi skal lige se. Og men Ole, du havde jo en vidunderlig glæde ved livet, da du var lille, da du var barn. Elskede det. Og du elskede cirkus. Du har været i trapez allerede som barn, ikke? Der startede balladen. Altså, jeg griner af det, fordi det sjove ved det har egentlig været, at det er vildt, det ved vi også som børn. Altså, de interesser, man har, hvordan de former sig. Der kravlede jeg op i de der store gamle træer op i Nibeskov, uden mor og far eller nogen vidste det, og så skabte jeg en trapez derop. Jeg drømte om at igen rejse med cirkus. Og fordi en af min mors veninder var blevet trapezartist og rejste med hendes mand over hele Europa. Og så havde min kusine Hanna og mig selvfølgelig også vores berømte cirkus i bagskuret nede i Tivoliskade, hvor vi så havde publikum, de lokale drenge og piger, som betalte et par håndører for at se os. Og vi lavede akrobatik. Jeg spillede guitar, vi sang, og så var The Big Solo, hvor jeg kom ud. Altså, det gjorde Hanna egentlig, og Hanna sagde til børnene, okay, Ole vil gerne performe et nummer. Det er meget specielt, og hvis I vil se det, skal I bare betale 5 øre mere, og I må ikke sige noget til jeres mor og far. Og så vidste Hanna og mig, så fik vi ikke penge, så kunne vi købe slik. Og så kom jeg ud dækket af alt muligt lort, tæpper hvad end, og så lavede striptease. Og så står jeg der, ikke, altså med my stuff, og så boom! Og sådan en lille tissemand, ikke? Og så er det sjovt, ikke? Altså, hvad er det, der får en til at tænke? Jeg vidste bare, jeg har altid været forretningsmand på den måde. Yeah. Tænkte, så ekstra penge. Ja. Og nogle gange... og det er jo sjovt, Ole, fordi det... Nu siger du, at du har altid været forretningsmand. Skal sælge your body sometimes. Men der er jo ikke en modsætning mod at være en dygtig forretningsmand og ved at være et næste kærligt menneske. Det er du et enormt godt eksempel på. Ja. Det med forretningen taler du ikke så meget om, men du har faktisk god til penge allerede som barn. Du stod op klokken 6 om morgenen og drønede afsted med mælkemanden. Det er rigtigt. Ja. Og det var jo bare, altså ikke alene det, at vi havde få penge. Mor blev gravid med mig som 18-årig. Ja. Og kom til at arbejde som 13-årig, startede hun med at arbejde, ikke? Ja, det er helt vildt. Hun blev sendt, hendes bror fik lov til at gå i skole som dreng. De var tvilling, altså Axel, og min mor skulle ud og så bare være housekeeper, som man siger, og husholder. Og det var ganske uretfærdigt, for verden uden kvinder er dødkedelig. Og i vores firma, inden jeg så svarer, er vi 85% kvinder over hele verden. Så the women rules i vores verden. Så det betyder enormt meget. Men der er jo at sige, at det skændtes, og det gik mig på. Og så fandt jeg så byens bedste betalte job, og jeg var den mindste af alle i skolen. De gjorde nær mig, den lille Ole. Og så fornemmelsen, når man løber om kap med sig selv, der tidligere om morgenen, ikke, med de her tunge flasker, det føles godt, fordi man opdager pludselig, Gud, energi skaber energi, skaber energi. Yeah. Og så når man landede på skolebænken, var jeg frisk, og mange af de andre kom sådan, godmorgen. Og det, at man så havde penge og følte sig rig, det gode med penge er jo, du kan forkæle andre, som nu føles rigtig godt, du kan forkæle dig selv lidt. Så den her kombination af de to ting,
Og allerede i din barndom, når du så havde tjent penge, så var det lige nøjagtigt, at så kunne du give noget til dine brødre. Så kunne du fortælle dem. Åh ja. Og jeg elsker det. Allerede der startede balladen jo. Jo, det er vildt. Og det ved vi elsker alle sammen at give. Og overraske hinanden, de små. Altså i dag, Søren havde gave, ham og Bettina, fra Georg Jensen. Jeg er dybt beæret. Elsker Georg Jensen, hvem gør ikke det? Og det er det, at du har været så kærlig og altid været en imponerende og en stor inspiration for mig, Søren. Men nej, der er ikke noget bedre end at give og modtage. Den der fornemmelse. Og der er så ting, er det ikke rigtigt, man bærer, om det kan være en ring, det kan være et kors. Jeg har det ikke på i dag på grund af mikrofonen, men et kors, Lauren, skal mig for mange år til siden, som jeg bærer konstant. Og det er bare, det er de små ting, der gør en stor forskel. Ved du hvad, det er så utroligt, fordi mine forældre mistede jeg for mange år siden. Ja. Var de unge, da de døde? Nej, det var jeg en efternøler. Ja. Nej, ja. Det var en efternøler. Møgforkælet. Ah. Ja. Men det, jeg har bevaret som minde, det er et lille maleri, min far lavede, og så en fuldstændig slidt kamel, skammel sadel, der ikke hænger sammen. Nej. Men det er jo nok. Ja, men det er rigtigt. Altså, er det ikke bare, altså det er nok til alt, så kan du bare huske, vende tilbage, også via fotografier. Ja. Så er det ikke rigtigt med fotografier, alt bliver levende igen. Selvom tankegangen ændrer sig lidt, men altså det er virkelig, livet er, som jeg siger, en gave for os alle, og vi har en chance for at skabe et godt liv for os selv via vores holdning, og altså den måde, vi lever på i dagligdagen, og hvad kan jeg sige, og gør dine drømme, som jeg altid siger, til opfyldelse. For det er også vigtigt, de ting, du brænder for, gør noget ved det, om det er arbejdsmæssigt eller med hobbies, hvad end. Men husk at anerkende dine medmennesker, for den største gave, Ole, du giver, tror jeg, det tror jeg mange også herefter i dag vil være enige af lytterne og et publikum her, det er, at du smiler. Men du smiler ikke bare med munden, du smiler med øjnene, og du mærker, hvem du er sammen med. Kender I ikke godt det her udtryk, han så mig? Ja. Og det er ikke et spørgsmål om at se dig, det er et spørgsmål om at se ind bagved. Det er jo dybest set det, livet handler om. Og der er nemlig nogen, der ikke har det så nemt, Ole. Det er vi nødt til at tale om. Det er rigtigt. Altså, jo, det er jo vigtigt. Altså, jeg vil sige, for mit vedkommende har jeg altid været meget livsglad, positiv, og har altid været i stand til egentlig bare at fungere på den måde. Min far var meget på den måde, min mor til en vis grad, fordi min mor er jo... Det var heller ikke nemt. Der er fru Henrik, nej, ved du hvad, det er det, som jeg også tænker, hendes liv, og hvor hårdt det var på mange måder, men altså kvinden er jo bare altså den sjoveste i hele verden, og hvad kan jeg sige, så der er meget at beundre der. Men, og så er det også, jeg arbejder for Headspace med Poul Nyrup Rasmussen som ambassadør, de unge sårbare. Der skal man tage sig tid til at lytte til, hvad der er på hjertet, hvad der er problematikken, og inspirere dem til at opbygge deres selvværd, få den på rette spor. Og det er da fantastisk, man kan gøre det. Og så ser man gang efter gang, at de bliver de livsglade mennesker, som er i stand til at gå ud og få succes og finde kærlighed i livet. Og fordi det er hårdt i vores verden i dag, tror jeg. Men jeg ved ikke, hvad er det sværeste for en ung person i dag? Hvad tror du, Søren? Jeg ved det simpelthen ikke. Du har to fantastiske drenge. Jeg har to drenge, og jeg må bare konstatere, nogen siger, at de unge har aldrig haft så mange muligheder. Det har aldrig været så nemt at være ung. Det har aldrig været sværere. Mm-hmm. Det er jo forfærdeligt, at robuste, sunde unge mennesker får stress og angst. Men jeg tror... Og jeg kender ikke løsningen, Ole. Men jeg ved en ting, det er, at du skal anerkende det. Det er ret vigtigt at lytte. Jo, det er meget vigtigt at lytte. Og så er det jo, fordi jeg arbejder også meget inden for the social media platforms over hele verdensscenen. Og så er det jo været tragisk, siden jeg var sammen også med Irina i går aftes, der ved Gadens Børn, som jo er en imponerende kvinde, som giver så meget af sig selv og inspirerer os. Men at mange har travlt med at spejle sig for meget i, lad os sige, the social media stars på telefonen. Men vi skal inspirere hinanden, men du skal være den bedste udgave af dig selv. Du er nummer et, så du skal ikke, altså, lad os sige the Kardashians, jeg har kendt dem siden, altså deres mor og tidligere far, nu en anden person. a little sex change, cut it off. Men med det sagt, der er det jo så folk, altså de er jo vildt populære, og det er altså okay, men så kan man da sige, at det er lidt skræmmende, fordi altså det bliver lavet så meget ved krop og ansigt, og så stræber folk efter at ligne
dem, som er mindre tiltalende. Altså, du ved, hvis du får den røv lavet større, du kan aldrig få den taget cut out again. Og pludselig er det, altså, jeg har set nogle af de her influencers, hvor du lige har bare en hylde på røven. Altså, der, den er så stor, og så en lille talje, og... Og nogen har fået et parti omkring munden, som godt, du kan ikke se, om de græder eller smiler. Det er rigtigt. Man bliver da usikker. Jo, jamen, det er rigtigt. Altså, det er... altså, mummification. Ja. Men mangfoldigheden må vi aldrig glemme. Og nu skal vi sige en ting, fordi det virker jo... Nogen sidder måske og tænker, det kan du sagtens sige. Det har du garanteret oplevet mange gange, nogen har sagt. Ole, dit liv har ikke altid været nemt heller, skal vi lige sige. Det er rigtigt, men altså... Du har haft meget også modgang, også da du var teenager, og da du følte dig ensom og alene, og du gik i nibe, og du var bøsse, og synes det var hårdt. Det hele du faktisk... En dag overvejede du, om man skulle kaste sig i havet. Det er rigtigt. Der altså, har du også været en gang. Jo, altså det er jo... Altså, og det er jo imponerende, hvordan rejsen, uanset hvor... Hvilket sted man er i livet, det er op- og nedture. Men man er forhåbentlig bedre til at finde løsninger, og have et bredere overblik over tingene, jo mere erfaren man er. Så selv som dreng, det er især som teenagers, ikke, hvor jeg elskede også at gå ud og danse med piger og drengene i skalpavljom, men så pludselig er det jo, og så, det var sjovt, det er den første del af aftenen, men så er det jo også sådan, ikke? Altså, det modsatte køn tiltrækker hinanden, og det er fantastisk. Men så var det bare, hvad gør jeg så? Mm-hmm. Fordi der kan godt ske, at der var et par bøsser der, men det vidste jeg jo selvfølgelig ikke. Og så er det jo, så følte man, oh gosh. Men som del af ensomheden, jeg havde ikke så ondt af mig. Jeg blev meget kreativ, og jeg læste masser af bøger, jeg deltog i stilkonkurrencer og været ind, og så stadigvæk nød livet. Og så, men der var nogle perioder, hvor jeg var ret så langt nede. Det har du ret i. Du læste Tolstoy, du læste Herman Bang, læste en tung litteratur også, ikke? Ja, og det er jo et tungt, du har ret Tolstoy, ikke? Og Herman Bang, og så begår man selvmord. Nej, altså, men det er rigtigt, hvor at... så jeg vil sige, at det var... Ved du hvad? Jeg vil lige, så når man tager tilbage i bagspejlet, så er man glad for de oplevelser. Det former en som menneske. For mig, og hvad det gjorde egentlig for mig, var så også... at være åbne og modtagelige over for alle mennesker, uanset hudfarve, religion, uanset hvem end, og selv derude på verdensscenen, jeg er tilgængelig med alle. Jeg er ikke snappet, og når folk beder om at tage fotografi eller stanse mig, jeg gør det med glæde, uanset hvor og hvornår. Og det samme med, altså nu som moden mand, noget af det bedste, jeg kan lide, som er boss, når jeg rejser, er og rose og anerkende mine kollegaer. Og man ikke bare overfladisk, gå i dybden med det, og det er bare, altså det er så skønt, fordi jeg ved, at vi kunne ikke have den succes, som vi har fået, som vi er taknemmelige for, uden at være gode samarbejdspartner. Men folk, de skal anerkende. Så det ved vi også, at du skal gøre det på hjemmefronten, med familien, med venner, og du skal gøre det på arbejdspladsen. Og så sker det også det, at det kommer også tilbage til jer, når at du er en åben person på det område. Ja, for hvad kommer først? Er det business-succesen, eller er det det, at vi er ordentlige over for hinanden? Ikke? Det kan jo... Jamen, du har ret. Man skal være ordentlig over for hinanden. Fordi på den måde kan man leve i fred og ro det meste af tiden i en verden, hvor krig uheldigvis stadigvæk er et kæmpe problem, og sikkert altid vil være et problem. Men nej, når du opfører dig pænt og med respekt og kan række en hånd ud, hvis der er nogen, der har brug for hjælp, om det er med at åbne en dør, eller om det er med en tung kuffert, hvad det end er, gør det. Og det er bare, hvad er det? Og så er der en anden ting også. Nu kan jeg havde en tur med Anders Fogh Rasmussen, hvor vi var på turné og talte om hans barndom og ungdom, og selvfølgelig også politiske liv. Og du ved, så spørger man jo altid de her gamle kameler, sådan, har du nogle gode råd? Og han siger, at han blander sig aldrig i politik. Men det eneste, han siger til de her yngre politikere, det er, lad være med at bære af og gå og huske hele tiden. Ja. Tilgiv. Og det er jo en interessant ting for dig også, Ole. Det er det her med tilgivelse. Din mor, fru Henriksen, 91, snart 92 år gammel, fyldt med humor og livsglæde og alt muligt andet. Hun havde en svær periode i sit liv, da du var barn, og hun slog os, og du var den ældste af søskende. Tæsket. Du kunne ikke forstå, hvorfor. Det gjorde jo ondt, og du blev ulykkelig og så videre. Men du tilgav hende jo, og du kunne forstå, hvorfor. Det synes jeg
kræver et par ord. Det er så smukt. Altså, det er jo det. Altså, når min mor slog mig, var hun frustreret. Og det var bare små, dumme ting, der gik hende på. Men hun var ofte træt. Hun arbejdede hårdt. Og så fik jeg bare bum, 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 bum. Og hvad var det? Altså, jeg tilgav allerede i nogen alder, for jeg kunne forstå, at hendes liv havde været meget svært. Og gennem årene, så senere kan jeg huske, så sagde hun, at du må virkelig undskylde, altså som jeg opførte mig. Men sandheden er, no big deal. Fru Henriksen er, jeg kan sige nu, altså vi ser hinanden konstant, og jeg husker en aften nu her, for ikke så længe siden, da vi besøgte hende der, hen på aftenen, Lauren og mig, i Nibe, vi boede på hotel i Aalborg, så kommer vi så ned, og så sad hun i hendes små trusser, og så barben, og tjuskede hår, og brysteholder, og siger, oh my god, jeg siger, mor, du ser så godt ud. Åh nej, jeg ser forfærdelig ud. Jeg ligner en tjuske dorte. Og hvis din far var i live, og så den her store røv på mig nu, så lad smide dig ud af fordøren. Og hun taler altid om, med at, og hun er jo ikke, hun er lidt kraftigere på grund af medicin der for hendes gigt, men hun sagde, Ole, nu har jeg bare gjort det sådan, jeg har skåret det store spejl til halv, så jeg kun se ansigtet, og det er et tip, der hermed er givet videre. Så er det, det er fru Henriksen, og så er hun jo, og så er hun også dronning, så når hun har været ved nogle af mine arrangementer, som hun så også var nu her for nylig i Musikens Hus i Aalborg, hvor der var live show, så skal alle, så siger hun, ved I, hvem jeg er? I er Oles mor. I skal neje. Så hun er bare... Og så hun er... Altså, hun er virkelig en imponerende kvinde, og hendes hjerne fungerer åbenbart helt fantastisk. Er hun stolt af dig? Jo, det er hun altså dybt nede, men det er jo godt nok det her med, altså i... Hun har også to andre drenge, hun er stolt af, skal jo huske. Det er tre drenge. Ja. Altså, så er det jo godt nok sådan i Nordjylland, det har jeg i hvert fald erfaret, der bliver ikke rost videre meget. Ja. Og jeg kan huske blandt andet min mellemste bror Per, som har en fantastisk søn og datter, vi er virkelig gode venner. Og Anna, datteren, som nu er 31, er den bedste til at holde tale. Hun gør det så personligt, hun gør det så sjovt. Og ved en konfirmation der sidste år i Nibe, hos min bror Hans Henrik med en af døtrene, så sagde jeg, Anna, dagens bedste tale, du er fantastisk, jeg elsker dig, du er med alle gæstene. Og så siger min bror Per, nej, hold nu op, Ole, nok er nok. Og jeg siger, Per, din datter. Ej. Og det er så, det jyske sæder jeg ham. Og er det ikke... det synes jeg er så vigtigt dermed. Altså som sagt, anerkendelse. Anerkendelse, ja. Og du er, som jeg sagde i starten, så drager du ud i den store verden som i et eventyr fra lille Nibe og kommer hjem igen. Og det skal vi tale lidt mere om. Du lytter til podcasten Dahl i Rødovre, hvor Søren Dahl i dag har besøg af kosmetologen Ole Henriksen. Ole, du har rejst i den store, hvide verden. Du har skabt et forretningsimperium. Et globalt kosmetikbrand. Du er hovedrig. Jeg kan fortælle, at regnskabet sidste år for Ole, jeg har fået hans regnskaber. Jeg troede, det var Donald Trumps skattepapir. Det viser dig. Oh my god, ja. Det er verdens bedste lyvehals. Oh my god. Men... Ole, du startede helt bogstaveligt talt fra bunden af. Du havde ingenting. Du havde din træsko og en cykel, da du byggede det her enorme imperium op i Beverly Hills i Hollywood. Men jeg tænkte aldrig på at bygge et imperium, fordi det var bare det, at jeg startede inden for noget, jeg elskede, jeg brændte for. Og jeg blev først afslået der i Beverly Hills, da jeg søgte job hos Ida Gray og Georgia Klinger, de her klinikker, der eksisterede dengang, fordi jeg var mand. Og det er jo godt for os mænd at blive slået lidt i hovedet, fordi, som de siger, Ida Gray unge mand. De er dygtige, det kan jeg høre, men du kan ikke være omgivet af nøgne kvinder. Jeg tænkte, jeg kommer fra Danmark, hvor vi er så afslappet på strander og så videre, ikke? Og jeg er tidligere stripdanser. Så, come on! Men
så er det jo så det vigtigste for os alle også, at når at der er modgang, så finder man løsninger. Og i det her tilfælde var det egentlig godt, døren blev slået i ansigtet for mig. Så som 23-årig startede jeg så Ole Henriksen, som dengang hed Ole Henriksen, op Danmarks Skincare Center i Beverly Hills. Jeg havde ingen penge, træsko fra træskohandleren i Nibe, min dejlige cykel, og så havde jeg en masse smuk batik fra Indonesien, og kurvemøbler været ind, og så åbnede jeg op. Og så var det meget vigtigt for mig også pludselig at have muligheden for at skabe mine egne behandlingsmetoder. Jeg var uddannet i London, både i kemi og behandling, men nu kan jeg sætte mit eget præg på det. Og det er også vigtigt, synes jeg, som kreative mennesker. Der er så mange jobs, der tillader det, og uanset hvad din profession er. Så i det her tilfælde var en ting, de imponerende overraskende behandlinger, og det at kunne forvandle huden, problematisk hud at være ind, men også inddrage mine klienter i oplevelsen og gøre dem til eksperter, fordi det betyder så også, at de bliver afhængige af, hver gang de kommer ind til Ole, lærte de noget nyt. Og derudover var det selvfølgelig den dejlige forkælelse, det med at røre og massere, den der balance af det hele. Fortæl lige lidt om det faktisk, for jeg tror, vi har noget, der hedder hudsult også. Ikke? Det her med, at der ikke er nogen, der plejer dig eller rører ved dig, og du er ensom. Det er noget af det værste, der findes. Du har ret. Det er tragisk, fordi man ved det jo også, altså man husker der Romania way, way back, dengang, at det så blev befriet fra kommunismen, de fandt alle de her børn på børnehjem, de her babyer, som aldrig blev rørt, og de var handicappede. Og det er altså, berøring betyder alt, et kram, det er altså, man skal være kærlig over for hinanden, hele vejen rundt. Du skal mene det. Og du skal selvfølgelig mene det, oh my god. Så det er, og der vil jeg også sige, altså for mig, når jeg sad der med de her smukke kvinder og mænd, om det var Cher, Streisand, Katy Perry, Madonna, Charlize Theron, eller Hugh Jackman, eller Daniel Craig, så var det bare... Altså, der var selvfølgelig en magi, der skete, men når jeg sagde altid, når I masserer, så skal I bare slappe af, så skal I bare nyde det. Og så bliver det bare, som jeg var dirigent, og den der fornemmelse af, og så kan man også nogle gange høre, og det var, så det er, altså, det er vigtigt for os alle, men min profession var selvfølgelig at være meget dygtig, og så er jeg gået til at marketingsføre, fordi det er også vigtigt, du skal have budskabene ud til medierne, og hvorfor er det, at du er unik? Og så skete egentlig det ganske hurtigt. Du skal have en historie at fortælle, men det er vigtigt at få den fortalt. Det er meget vigtigt. Selv dengang, fordi det sker egentlig det, at min klient Henry Jaffe, som på det tidspunkt var the producer of the Dinah Shore Show, datidens største taleshow i USA før Oprah, og Henry og hans kone kom ind, og han var betaget af mine behandlingsmetoder, og han sagde, Ole, du skal på Dinah. Og det var bare en tidlig part af min karriere. Og så sagde jeg selvfølgelig, altså ja tak, jeg var meget beæret. Og så er man pludselig foran med Dinah, med et levende publikum. Og det betyder så egentlig, da det blev udsendt, fik jeg tilbud om The Mike Douglas Show og andre shows. Og så blev det en regular, som man siger, på AM Los Angeles en gang om måneden. Og så hjalp jeg også folk med at lave produkter hjemme i køkkenet. Fordi jeg kunne ikke stå, på det tidspunkt havde jeg få af mine egne produkter. Så jeg blev kendt både som den der ekspert på tv, men også som the skincare guru to the stars. Og så skrev jeg et nyhedsbrev, hvor jeg så havde en column, som hed Stargazing. Og så var det selvfølgelig også advice om hudpleje, som så blev sendt ud til kunder, der købte produkterne via telefon dengang, fordi jeg var blevet kendt via alle de her tv-shows. Og alle, det vigtigste for mig var egentlig også noget, jeg lægger væk på den dag i dag. Jeg gør aldrig forskel. Så om det er en stor stjerne, eller en sygeplejerske, eller alle er vigtige. Så alle skal være på tiden. Jeg er meget dansk på det område. Og alle er egentlig smukke. Ja. Jamen, det er en anden ting. Og det er du... Fordi, det er en vigtig pointe. Det er vigtigt. Nej, det er godt, Søren, du minder mig om det, fordi sandheden er jo igen, især i vores verden, i dag, den usikkerhed, der eksisterer, det er ganske forkert. Alle er smukke, og det skal de vide. Fordi altså, når man tænker på Barbara Streisand, da hun først kom til mig, var jo mange, der sagde, jamen, hun har så stor en næse, hun har dit og dat. Jamen, hun er en flot kvinde, og hun er en imponerende person. Og det, der er det vigtige, ikke? Og Sly Stallone, da han først kom ind, han var jo også The Million Stallion, den sødeste mand, den rareste mand i verden. Men han havde også et unikt macho look. De her dage ser han lidt anderledes ud.
lidt for meget lavet i det hele. Men med det sagt, det er, altså, det var en ære, ja, og så, som sagt, så er det vokset og vokset og vokset på verdensscenen, og så er det jo så nu, altså vi dækker 50 lande, og vi er en af verdens største brands, vi ligger nummer et i så mange lande, og selv i Frankrig, hvor de kan være ret så kritisk over for en foreign brand, ligger vi nummer et i 600 forretninger i Sephora, og og det er bare, men der vil jeg igen sige, jeg lige, undskyld, jeg taler lidt for meget, men jeg vil bare en sød historie. Der sker nemlig det, så jeg lancerede i Frankrig for en del år siden, og det gik pænt. Men så var jeg så over på PR-tur, og så siger min kollega, i dag skal du spise frokost med the head buyer for Sephora. Og vi sad så ved siden af hinanden i en gruppe, og hun stiller mig en masse spørgsmål, og hun er en meget, meget sød kvinde, og hun siger, Ole, jeg kan vældig godt lide, hvad du har at sige. Om 2 måneder har vi en stor event i Paris, hvor alle top managers fra Sephora kommer ind til byen, og der er kun 3 brands, der bliver inviteret til at præsentere, og du bliver en af dem. Jeg vil have, at du skal komme, og det bliver 2 dage træk. Og så sker det jo det, altså jeg er ikke typen, der bare står der og tærper. Det skal være en oplevelse, og det skal være spændende, og de skal have anerkendelse. Og her kommer jeg så pludselig, og det har jeg aldrig set, for så kommer jo dansende ind. og så går vi i gang med showmanship. Og jeg er deroppe, altså jeg fokuserer på at tale med dem og høre deres meninger om altså skønhed og hvad end. Det, altså vi kommer hele vejen rundt, og indimellem, altså hvad laver jeg ikke, altså lidt armbøjninger og hvad end. Og det betyder så, og så gjorde de dagen efter igen, men de fik meget knowledge om produkterne også, og så fik de gaveposer. Og 3 uger senere lå jeg nummer 1 i alle forretningerne i Frankrig. Ja. Ja. Så det var, er det ikke? Ja. Så det, jeg tror nemlig, fordi mange gange, altså det er en kæmpe stor ære, produkten er fantastiske, og den position, jeg inviterede tilbage igen i år, var jeg der, og det var inde i Sephora's headquarters, hvor jeg overraskede dem igen derhen på aftenen, og vi havde et party time. Og det er, altså man skaber en oplevelse, og så skal man have et godt produkt. Fordi mange gange er det ikke rigtigt sådan, vi havde skolelærer, ikke, der virkelig bare var sjovere og dejlige. Og så lærte man stadigvæk noget, og så havde man dem, der var bare, jeg husker min tysklærer, herr Hedegaard, som egentlig bor over for mor nu. Ikke mere. Han var som en, altså med en pisk, ikke, over i ens ryg. Så lærer man ikke noget. Er det jo nok sagt om det? Nej, fordi... Det har været en eventyrlig rejse, og du har været meget ihærdig, og du har været meget vedholdende. Og så har du først og fremmest skabt jo den her kosmetik, det her brand, fordi dine produkter er fantastiske. Du har altid været den første forsøgskanin selv. Ja, det er rigtigt. Din lillebror Hans Henrik, som også, da han var yngre, holdt meget af at komme over til dig, fordi du altid forstår, og du forkæler ham osv. Fortæller også om, at en sommer han kom over, gik du med sådan en kæmpe bredskygget hat, som man slet ikke kunne se dit ansigt. Fordi du var i gang med at prøve et nyt produkt. Det er mange, mange år siden. Ved du, hvad det var? Altså, det er godt dyrt. Der vil jeg sige, en af de ting, jeg også var ekspert med, var medical peels, som hedder trichloric acetic acid peels. Og der var ingen oversat til, at jeg gjorde sådan noget for mig selv. Men i det her tilfælde tænkte jeg, nu skal du have en medical peel. Og de går ret dybt under huden. Og min bror skal også ankomme, og Lawrence, han var så gal på mig. Han sagde, det gør du aldrig igen. Altså, hvad er der i vejen med dig? Og så ankommer min bror der, ikke? Og jeg åbner døren der til lejligheden i West Hollywood. Han siger, oh my god, hvad er der i vejen med dig? Og jeg var jo indrømme, altså det var altså det her, den her heavy duty peel. Og, men at, altså, det vigtige er selvfølgelig, når jeg skaber produkter med alle mine dejlige kollegaer, at vi eksperimenterer og er guinea pigs. Men sandheden er nemlig, at der er en meget mildere måde at forny huden på. Og det gør man om natten med alpha-hydroxyacid, polyhydroxyacid og vitamin C. Og det, at man gør det konstant, betyder, at man får de her store resultater, i stedet for bare... Det er det samme som, når man motionerer. Hvis man går over bord, kan man skade sig selv. Yeah. Men hvis man gør det flittigt på... Den og hvis man vil tabe sig 20 kilo, spiser man bare en pille for noget nordisk, ikke? Oh my god! Vi talte lige om det. Yeah. Jamen, er det ikke skræmmende? Hvad giver I? Og så kaster man op, og så er man syg, og alle de her dejlige bivirkninger, og så hører jeg, når man holder op, hvis man holder op,
jamen så tager man endnu mere på i vægt og har endnu større appetit. Det skal man da skovle i munden. Nej. Så sammenhængen er du meget bevidst om? Det er så vigtigt, ikke? Ja. Altså, det er jo det her med balance. Om det er balance med det, man spiser, den måde, man motionerer på, den måde, man dyrker livet på. Man skal også, man arbejder hårdt, man skal også slappe af, man skal oplade batterierne. Det hele vejen rundt. Vi talte om ovenpå det her med at være organiseret, hjælper også en enormt meget, fordi vi har alle et travlt liv. Men hvis du sådan planlægger, og så får et overblik over, og så ikke alt for meget på ens daglige liste, så føler du dig aldrig overvældet og stresset. Og jeg ved, når jeg rejser, nu skal jeg som sagt jeg til Canada med store events, men allerede på forhånd har jeg haft Zoom calls, der er en map igen, og hvordan vi forholder os til det hele sammen med alle de her dejlige mennesker. Og så kører det som smurt. Mm-hmm. Fordi altså, vi, og jeg synes også danskere, vi er gode til at være på tiden og... Jeg tror lige, jeg skal fortælle en lille stød anekdote her om en skøn fyr, der hedder Vincent Hendricks, som er professor og filosof, og som er enormt populær, derfor deltager han i alt muligt, han fiser verden rundt, og altså i Danmark og ind i det ene studie, forelæsning og så videre. Han lovede sig selv, da han blev 50, fremover, så ville han prøve at være til stede der, hvor han var, i stedet for, når han kom ind i et lokale, så var han ved at tænke på det næste, han skulle ind. Og jeg tror, mange af os kender den følelse på vores egen måde. Ja. At det godt ske, vi nåede hen til kaffebordet med din kusine, eller den aftale, du nu engang havde. Men mens du sidder der, er du allerede travlt beskæftiget med at tænke, jeg skal også i Netto handle, eller et eller andet. Og der skal vi tage fat i os selv, tror jeg. Jeg tror, det gælder absolut, os alle sammen. Absolut, fordi, altså, lev i nuet, og nyd det. Fordi du ved aldrig, hvad der ligger og venter om hjørnet. Forhåbentlig nogle gode ting. Og der vil jeg så sige, at det her med planlægning gør en kæmpe stor forskel. Ja. Og være stand til at sige fra os. Og nu ved jeg for eksempel Q-cards dertil i går aftes til The Show. Der allerede dagen før havde så downloadet min Q-card, putt dem på pap og gennemgået det, så der var helt overblik over det. Alt var i balance. Og så skrev jeg selvfølgelig mine introduktioner, som jeg elsker at gøre, om de der kunstnere, som jeg beundrer. Og så da jeg ankom i går, var det bare, så var der fred og ro. For så vidste jeg, så havde det håndterlige. Og så det er en beslutning, vi tager. Og vi har alle mulighed for at gøre det. Og jeg synes, der er så mange mennesker nu, og jeg er en stor fan af Poul Nyrup Rasmussen. Jeg deltog nu her på nylig ved hans 80-års fødselsdag. Ja, han er ikke engang toppet endnu. Nej, han ikke. Han er det ikke helt vildt? Han er helt vildt. Her er han så. Det var så, at hans tema der, at gøre noget, er at være noget. Ja. Og det var så en salon, der startede 2:00 nede på Dokken i København med 120 mennesker. Jeg grinede lidt af, hvor jeg end sagde hej. Nå, men hvem er du så? Jeg er finansminister, jeg er udenrigsminister, jeg er Mette Frederiksen. Mette var fantastisk. Det er Ole fra Nibe. Hør, Ole fra Nibe. Men, og det var skabt, Poul var sød nok at nævne mig i hans velkomsttale. Jeg er ret så imponeret. Men med det sagt, er et eksempel på en mand, der har så mange ting kørende, men altid er i nuet. Ja. Han er virkelig dygtig til at planlægge, og han er meget dygtig til at anerkende alle hans mennesker i hans omverden. Han er elsket af alle. Og ved du hvad, han kan noget, du også kan. Det er nemlig, når man stopper op og kigger på et menneske, der gerne vil have taget et billede, så kigger du på vedkommende, og man mærker, at man er blevet set. Ja, ja. Han fortæller mig, Poul, også, han har været statsminister, han har været formand for alle socialdemokraterne i Europa, jeg ved ikke, hvor mange millioner det er. Men det vigtigste, det er, når han har gået med en der har psykiske problemer, de har gået en tur sammen i Fælledparken en time, så føler han, at han har gjort en forskel. Det er rigtigt, og han har gjort så en forskel. Så de små ting, vi gør alle sammen hele tiden, er så vigtige. Det er så vigtigt, og der ved jeg også altså lige, som er afrundet med Poul, alle de unge, der var til stede, sagde, når Poul er der med dig, er der 100% fokus på os to. Og så vil han høre fra dig, hvad har du at sige? Det er ikke bare, jeg er Poul Nyrup, jeg er tidligere statsminister. Nej, overhovedet ikke. Han er så menneskelig. Og det er så imponerende. For der var jo selvfølgelig børnebørn. Der var hele bundet der. Ja. Så det er så vigtigt. Og det, jeg ved, det gør I også. Altså, jeg beundrer jer enormt meget. Og vi har så meget at tilbyde hinanden. Og det er det, der er så skønt, er det ikke? At vi lærer hinanden konstant. Og nu kan der sidde nogen af os og tænke, jamen, jeg har nogle udfordringer, du slet ikke kender til. Det er så tungt. Men
Der er en eller anden vej ud for det alt sammen. Du lytter til podcasten Dal i Rødovre, hvor Søren Dahl i dag har besøg af kosmetologen Ole Henriksen. Ole, vi har egentlig ikke talt så meget økonomi, det behøver vi sådan set heller ikke, men jeg ved bare, at du har også været jysk fornuftig. Det er rigtigt. Du har været god til i tide at se, når noget sker. Du forudså, at der var et aktiemarked, der ville kollapse. Ja. Og du siger til Lawrence, vi sælger skidtet. Det sker, og du havde solgt i tide, fordi så får Lawrence øje på et hus, og siger, Ole, det hus skal vi da have. Ja, det skal vi da, for jeg solgte skidtet i tide. Du er god. Har du sådan en snusfornuft i dig også? Ja, det er det. Jeg håber, I alle har det på jeres egen måde. Det at lytte til det bare sådan observering og den indre stemme. Og med aktiemarkedet fornemmede jeg så godt nok, altså jeg fulgte selvfølgelig med, så den fyr, som dirigerede trafikken for mig, jeg sagde, jeg sælger det hele, det gjorde bare på vej på arbejde egentlig om morgenen, og han siger, jamen Ole, du har tjent så meget, jeg siger, vi sælger det og sætter det ind i en account. Og med det var det så sjovt, så siger jeg til Lawrence, så kan vi sælge vores dejlige lejlighed og købe et hus, og Lawrence spurgte så, hvad er budgettet? Og så var jeg chokeret over, hvor højt budgettet var. Og nu sidder de og gætter alle sammen. Ja, ja. Og det var det ikke at vide. Og det, nej, og det var... Men I kan læse, hvad de har fået for huset, for de har solgt det. Det er rigtigt. Altså alt er på nettet nu om dagen. Nej, så det skønne var jo egentlig, så fik vi det her drømmehus, og det, vi havde så ikke råd til at renovere med det samme. Det har vi så gjort langsomt, og det er også en glæde, er det ikke, når man gør det? Så er man meget mere taknemmelig. Mm. Og så med penge, altså hvad er det? Det er en gave at få penge, ikke? At vi arbejder hårdt for det og fortjener det. Men så er det også mange gange, at altså folk bliver for bidt af penge og vil have, de tror bare mere og mere og mere gør en lykkeligere, og det gør det jo ikke. Og at det er det forhold, man har, det er de ting om, det er et maleri, man har købt. Jeg ved, det første maleri, vi købte sammen i Chicago, næsten 39 år siden, det hænger hjemme i vores nye omgivelser i soveværelset. Og vi husker lige der, vi så det midt om natten, så vi forlod en natklub, bare i vinduet på et galleri, og dagen efter købte vi det. Men så er det ting, der bærer noget med sig, og så nu, hvad der er skønt for mig, er egentlig, at jeg får lov til at drive firmaet europæisk stil. Så ude på verdensscenen fungerer vi som i Danmark, og har altid gjort det. Det betyder så barsel med fuld løn. Det betyder medical i firmaet for alle. Det betyder også tandlægeforsikring for alle. Det betyder sommerferie, du starter med 3 uger, og i løbet af et par år er du oppe på 6 uger om året. Og det betyder sommertimer, og så fredag om sommeren i 3 måneder forlader du, skal alle forlade kontoret kl. 12, og så går hjem og have en lang weekend. Og hele vejen rundt er det menneske, og så har vi opsparing, hvor at, hvis du vil investere $300, $500 hver ind til din pension, så giver vi det samme beløb. Så vi fordobler det. Og det betyder så også, at den der, du holder op, eller hvis du forlader firmaet, så er det selvfølgelig dine penge, du kan tage med dig. Så det er en dejlig fornemmelse, fordi vi deler, som jeg siger, den her dejlige, fede lagkage. Ja, du er alt for god af dig, Ole. Nej, det er... Du solgte jo... Du er faktisk helt tilbage i 2011 til Louis Vuitton, Moët Hennessy. Ja. Fordi så skulle du til at gå på pension. Du kommer aldrig på pension. Aldrig. Det kommer aldrig til at ske. Nej, men yeah. For at gøre det hele lidt nemmere, fordi dengang vi var unge, der sagde vi altid, hvis jeg dør engang. Men nu kan vi godt tillade sig at sige, når jeg engang dør. Det er rigtigt. Så er du flyttet lidt højere op, så der ikke er så langt til himlen. Ved du hvad? Altså jeg vil sige det, at vi solgte huset nu her tidligere på året, og parret, der købte huset, købte med alt møblementet. Det var fantastisk, de gjorde det, fordi Lawrence er kreativ som indretningsarkitekt, skulle skabe et nyt look. Så den lejlighed, vi købte, købte vi for 1,5 år siden, på 27. etage, fordi det hele lortet blev revet ned. Væge, loft og det hele, og så byggede vi fra bunds af. Og nu svæver vi med udsigt over hav og bjerge og by, og det er fantastisk, fordi vi gjorde det af sikkerhedsmæssige årsager, fordi altså i USA er det tragisk. Altså nu om dagen kan folk jo gå i krig med de våben, de har derhjemme i stuen. Og jeg har ikke våben, og det er ikke noget, jeg kunne drømme om.
Så det er meget voldeligt, at der var mange indbrud i vores nabolag, så vi sagde farvel. Og så bygningen nu er så sikker, hvor at hvis du skal besøge os, så siger det, at Søren Dahl står nede i receptionen, og så aktiverer de elevatoren. Mm. Man kan gøre det på egen hånd. Og så man føler sig sikker. Og så er det jo skønt også, som fru Henrik sagde, så er du tættere på himlen, når du dør. Så det er jo ret så godt. Og så er det også lettere i en lejlighed, ikke? Fordi så er det, altså det, fordi der skete egentlig det, altså lejligheden, det var en enkemand, og han levede altså på en ret unik måde. Altså det var en svinesti, altså det var helt forfærdeligt. Og så havde han Donald Trumps bøger. Altså, tænkte, nå, okay, så tror jeg, så er vi der. Så skulle det hele gøres rent. Oh Ole, God. Det er lidt sjovt. Vores sponsor for det her program er faktisk et meget, meget dygtigt rengøringsfirma. Ja. Og du har sagt, og nu læser jeg lige op her for at fortælle, at der ser altså ordentligt ud i dit hjem. Nu skal I høre her engang. Du gør rent, og det er en episode det her. Du gør rent, du vasker gulv, støvsuger, vasker tøj i vaskemaskinen og nyder det. På et tidspunkt var du i New Zealand. Du fløj hjem, 30 timers rejse, startede dagen efter med at filme en ny tv-serie om dit liv. Filmede 7 dage i træk, fløj til Sverige, arbejdede i 2 dage, fløj til USA, arbejdede i 2 dage, fløj så til Canada og hjem igen. Da du ankom, følte du dig veludhvilet. Du har aldrig jetlag, og du kiggede på bygningen, det er jeres lejlighed i Aarhus eller i København. Der var møg beskidt ude foran. Ukrudt mellem stenene, mudder på hoveddøren, i trappeopgangen lå der så meget lort. Du følte dig ansvarlig, selvom der er en visevært, så du gik ind og lavede kaffe, ristede et stykke brød, tog shorts på, varm dag, og så gik du ud med en vaskespand, brugte 2 timer på at vaske og skrubbe og fjerne ukrudt. Og folk standsede og sagde, Ole, hvad i himlens navn laver du? Det er rigtigt. Jamen, jeg vil gå rent, jeg elsker det, og det gik mig på. Det var en tilfredsstillelse. Sådan er du. Det er godt. Men er det ikke rigtigt? Altså, men er I enige om det, der er Lawrence? Jo, Lawrence er også meget renlig, og så vi har... Kan han lægge en frak på stolen, Ole. Jo, da han er meget sjusket på den måde. Altså, det sker nemlig det. Det er sige, da godt, han er renlig. Han er meget dygtig. Han er renlig, men det er sket. Jeg tænker på, når vi kommer hjem, lad os sige, om aftenen, så er det sket, så smider han et par sko her, en jakke der, og sådan overalt, så samler jeg op efter ham. Og så gør jeg det bare ganske pænt. Uden at sige noget, fordi han er jo bare fantastisk og sjov. Den sjoveste mand i hele verden. Og så jeg elsker at beundre ham, og det er så hans svage side. Men er det ikke skønt at gøre rent? Nu ved jeg her i lejligheden. Direktøren smiler også. Jeg ved, at da jeg ankom nu her i den forrige dag der fra USA, jeg ankom 9:30 om morgenen, var inde i lejligheden kl. 11, så gik jeg i gang med vasketøj. Og så har vi et stativ, hvor det... Altså, der er selvfølgelig tørretrumme, men de tør aldrig godt nok, og så hænger det så ude der, underbukser og hvad end. For det var efterladt fra sidst, vi var her. Og her til morgen selv, på trods af, så kravlede jeg op ude på badeværelset, for der er en dyb skranke, og der gled jeg hånden over. Det er sådan lidt sortagtigt. Så der så stod jeg også op, og, fordi altså, det er bare... Ikke hvad? Være. Det, jeg hæfter mig allermest ved i alt det, du har fortalt her... Det er med Lawrence, du siger ikke noget, du gør bare noget. Du er jo ikke sådan en, der går og siger til folk, nu skal I også, og hvis I gør sådan. Men sådan diskret, så viser du måske måder, du synes, man kan for eksempel også spise på osv. Og nu står der et glas appelsinjuice her, og ved du hvad det er? Det er så økologisk og håndplukket. Mm. Og det var den appelsinjuice, George Clooney ville have til sit bryllup, da han blev gift i Italien. Wow, George Clooney. Jeg kan sige skål til jer alle. Har han været hos dig? Det har han ikke, men jeg fortæller jer, at vores bedste veninde gennem mange, mange årtier, hun er caterer i L.A., meget populær kvinde, og George Clooney har brugt hende i mange årtier. De har hus også i L.A. og La Como og hvorind. Og hun siger, at han er den sydeste, den mest nærværende, kærlige mand. Og så da han blev gift, var det bare... Altså, de skal bruge den samme caterer, og så hun roser ham til skyerne. Og han er en meget flot mand, ikke? Og hans kone er flot. Så det er skønt at se ham som far nu. Men jeg har egentlig aldrig mødt ham. Sket nok, for jeg har mødt en masse mennesker, ikke? Og jeg tror, altså, jeg vil gerne møde ham en dag. Det skal jeg sige til ham. Du kender ham. Du har mødt ham.
Tak, gør det endelig. Ole, har du oplevet nogle af de her stilekoner, vi synes, det er sådan nogle meget smukke mennesker og sådan noget, de kommer ind til dig, din spag, og så siger de, Ole, jeg ser frygtelig ud i dag. Det er jo sådan en replik, vi alle sammen har. Jo, altså... Oplever du også, at de kan komme og sige sådan, og vi tænker, det kan ikke passe? Det gør de egentlig ikke. Men sandheden er jo, at... Det er sket, fordi så er det jo interessant, når at du pludselig, lad os sige med Katy Perry, som er den sødeste pige i verden, jeg kender i mange år. Katy kommer jo ind bare med håret i hestehale, ingen makeup, hun kører ind på egen hånd, hun bor også i Montecito nu, men med det sagt, er bare, så er det lige nu, der er en smuk, ung kvinde. Og så kan man så tænke dig, ligner du ikke lidt hende der, Katy Perry? For mange gange er det jo, det ved du også med makeup. Det var som Aura i går, da hun sang ved vores event. Aura, som også lige er blevet mor. Og Aura var jo glamour. Men så Aura i dagligdagen er jo også bare en pige med en smuk hestehale og ingen makeup, som det skal være. Så det, jeg synes, det er fantastisk for I kvinder. I kan være chameleons. Og det er jo det, at det, er jo det vi beundrer ved kvinder. Nu snakker du om kvinder igen. Ja, men, hvad er der i vejen med os mænd? Nej, ved du hvad? Altså, os mænd, jeg synes egentlig, danske mænd og skandinaviske mænd har en god sans for stil, og ikke bange for at udtrykke sig. Men altså, kvinder, I har jo flere muligheder, og det er også op til os mænd at forkæle alle kvinder. Og det gør jeg altså, alle de kvinder, jeg omgås, og elsker at købe gaver til kvinder, og selvfølgelig også til familier og hvad end. Men så os mænd, altså moden for os mænd er jo godt nok skrevet helt ud, altså hvor du kan gå mere eller mindre, som du har lyst. Og det er så okay, man skal udtrykke sig selv. Altså for mit vedkommende er jeg sikkert lidt mere konservativ, for, og det er sikkert den generation, jeg tilhører. Men jeg ved, mange af de her social media stars, de mandlige, de ankommer fuld makeup og håndtasker, som hænger sådan her. Og de er glade, det er det vigtigste. Så vi er alle sammen forskellige. Vi skal bare være den bedste udgave af os selv, ikke? Jo. Og vi skal gøre os umage, for jeg ved nemlig, at vi har nogle gange talt om, Ole, det her med, vi er jo smukke alle sammen, og vi skal lære at finde ind bagved. Og elske os selv, ellers kan vi ikke gå ud i verden. Men nogen har det rigtig svært, men man skal huske at gøre sig umage. Fuldstændig. Uanset hvad din forudsætning er. Og men, så er der jo en sjov ting, Ole, fordi vi skal snart til at give kram og se på gensyn. Man kan tro på noget, og man kan lade være med at tro på noget, men der er jo et univers omkring os. Der er måske også nogle energier, det tror jeg i hvert fald lidt på. Der er nogen, der tror, vi bliver født igen. Der er nogen, der mener, at vi skal have en rejse alt efter omstændighederne. Men jeg synes, du har været så perfekt, og du har givet så meget i dit liv, Ole, at om du ikke skal blive derude næste gang, tror du på, at du bliver genfødt igen? Det gør jeg egentlig. Ja. Så jeg vil sige, altså jeg beder hver aften, dear God, dear Masters, dear higher powers of the inner universe, jeg vil udtrykke min taknemmelighed for en dejlig dag. Jeg taler lidt om begivenheder. Beder for fred i vores verden for alle. Beder egentlig for alle menneskerne ude på verdensscenen. Og så har jeg også fornemmet, at altså med at tage sig tid til at lytte til den indre stemme, det der, når man mediterer eller har et stille, roligt, en halv time. For du kan også godt lide alenetid, ved jeg. Der er nogen, der tror, at du ligesom er på hele tiden og deler ud af al din kærlighed. Alenetid betyder enormt meget. Ja. Og så er det jo så det med at blive genfødt. Der er mange bøger skrevet om historier, som er sande. Og da jeg boede i Indonesien, lærte jeg igen, hvordan de tror på det. Ja, der mødte du din sjæl, har du sagt. Det er rigtigt. Ja, det er og så er det, og sjæl er jo, den er magisk, ikke? Altså, der er sjæl, der er hjerte, der er alle de der ting, der er hjernen. Men, så der sker jo det, at sjælen forlader kroppen, når man dør. Og den sjæl stiger op. Og bliver genfødt. Men mange gange så har de jo så igen været stand til at bevise det via børn, der er døde i nogle alder, som så bliver genfødt ofte i det samme land, omgivelser, som kommer tilbage og fortæller historier. Men det, altså sandheden er jo, når man dør, altså det bliver jo interessant, hvordan man end kommer til at dø. Vi håber altså, at vi dør, kan dø på en pæn måde, og det ved man aldrig. Fordi er det ikke sket, når man sidder i fly, altså når det er sjældent, fly falder ned, men der er stadigvæk, jeg fløj over nu her for et par dage siden, der gik vi meget op og ned. Jeg tænkte, okay, nu siger vi snart farvel. Men det er okay. Altså, man skal ikke være bange for at dø. Mm. Og det er jo igen den her altså generationsskifte. I ser jeres børn vokse op. Det er vildt, de her små lille babyer, der pludselig bliver deres egen personer. Og så er det jo med alderdommen,
er det jo interessant. Der er det jo så vigtigt, at vi skal forsøge at have det bedste helbred muligt. Og det ved jeg selv, fru Henriksen, hun, når jeg leger typisk en lidt højere bil, fordi det er bare lettere for mig, jeg elsker sådan en bil, og så fru Henriksen siger, jeg skal nok hjælpe mig. Nej, Ole, kroppen skal bruges, og så hiver hun sig selv op. Og, sejt. Ja, det er så sejt. Ja. Så, og en af de ting, som hun siger, er, at det er, at hun er svær ved at gå længere perioder, går han det på, for hun siger, at hovedet er stadigvæk ung, min tankegang er ung, ja. Men kroppen vil bare ikke. Det, den respekt skal man møde ældre mennesker og gamle mennesker med. Det er meget, meget vigtigt at huske det, ikke? Det er rigtigt. Jeg tror, Ole, når du engang siger farvel hertil, så har jeg et forslag til, hvad der skal stå på din gravsten. Hvad skal der stå? Der skal stå, jeg tager gerne en tur til. Den er god. Den er god. I love it, I love it, I love it. Ole, det har været en enormt stor inspiration at være i dit selskab. Kig dig i øjnene efter, hvad du siger, og mærk din energi med publikum. Og jeg håber allervigtigst også, at dem, der går og lytter med på det her program, som måske kan være alene eller et eller andet, føler, at de er en del af et fællesskab. For det er det, du inviterer ind til. Jamen, det er vigtigt. Altså, jeg sender kærlighed ud til alle, som lytter, og til I dejlige publikum her i dag. Det samme har været fantastisk på en søndag morgen, ikke? Og fejre hinanden, som vi har gjort. Så der er så meget at være taknemmelig for hver dag. Og som sagt, lev i nuet. Og dyrk dig selv, og dyrk kærligheden med dine medmennesker. Fordi så opnår du alt. Og kærlighed er jo nummer et. Så mens Diana Ross sagde, with love you can conquer the world. Og det er rigtigt. Pas godt på dig selv. Ja, nemlig. Ole, det har været vidunderligt. Tak. Ole Henriksen. Du har lyttet til Dahl i Rødovre, produceret af Fag Management og Søren Dahl. Podcasten er sponsoreret af Raccoon Rengøring og Ejendomsservice. Teknik, David Taylor. Ha' det godt, til vi høres ved igen.